Jeg har set en masse videoer om folk, der viser, hvordan de sætter deres knolde. Og så tænker jeg, at jeg også vil vise jer, hvordan jeg sætter min. Så I ligesom kan se det. Og det jeg starter med, det er at sætte min hår på en hestehale. Nu har jeg lige gjort det. Men bare sætte op en gas med hestehale. Men der på hovedet, hvor jeg sætter hestehalen, det er der, hvor knolden den skal sidde. Hvor jeg vil have den til at sidde. Og det jeg så gør, når jeg har sat min hestehale, det er, at jeg tager noget hår her, og så begynder jeg at tupere det. Hele hestehalen, den skal tuperes. Kan I se, hvad her? Så bare tupere hele hestehalen. Godt delt. Sådan. Ja. Og så skal man lige redde en lille smule ud det øverste her, for at få en glat overflade, så bliver knolden piller. Som I kan se, så har jeg mine krøller i dag. Og det bliver også kønnere, hvis man glatter håret inden, synes jeg. Fordi så der er nemmere at styre og sætte og sådan noget, men jeg gad ikke til det. Men så kan I mærke, når jeg træder, at I ligesom får sådan en tyk pukkel her. Og så hvis I kører helt til spidsen, så kan I mærke, at der er meget tyndere derude. Så tager jeg fat derude, hvor I kan mærke, at det er tyndere. Og så presser I det op under knolden her. Så hvis I kan se, ja. Og så sætter I det fast. Og hånden. Sådan. Og når jeg har sat det først bagpå, så kan jeg lige kigge i siderne, hvis jeg... Nu sidder den okay på den her side, men også på den her side, så ligner sådan en rund pølse eller sådan noget. Og det gider jeg ikke. Og så kan man trække den lidt ned, og så rykke lidt i den. Og så lidt. Nu skal det... jeg kan ikke finde ud af det her omvendte kan. Se, så sidder jeg sådan lidt pænere. Lidt skæv måske. Lidt meget skæv. Kan jeg godt se det. Så kan man lidt rykke det lidt. Se, så har jeg rykket det. Så slutter man af med hånden. Så løber der tyk på mig. Så kan I se. Så er den færdig. Og man kan jo så, som sagt, justere hestehalen, om du vil have knolden op på hovedet, eller om du vil have den nede i nakken, eller midt på hovedet. Så man kan selv sætte den, hvor man vil have. Det skal man bare huske at gøre med hestehalen. Men det var så, hvordan vi lavede min knold. Så jeg håber, I kunne lide videoen.